Altså ikke for noget, men jeg håber altså, I ved, at den her bruger, den er lavet til sådan harbo-ting. Og ja, jeg vil gerne lige sige noget om min søster. Hun har også en YouTube-profil til piger, altså. Og hun laver mange haul og alt muligt med tøj at gøre. Og ja, jeg synes, det er jo ved at være en fødselsdag. Altså, det er jo nødt til at gøre et eller andet godt. Så jeg tænkte på, om du ikke kunne være sød at altså jeg skriver ned i kommentar, hvad hun hedder, hvad hendes bror hedder. Og så hvis du vil abonnere hende eller se hendes videoer, tror jeg nok hun vil blive glad. Det var bare lige det, jeg gerne vil sige til jer. Men det håber jeg virkelig gerne, I vil. Fordi det har jeg brug for. Tak fordi du gad at se med på det her. Og jeg håber virkelig, at du vil gøre det, jeg bedte om. Eller jeg håber bare, at det sker. Nå, men det var det. Vi ses. Hej hej.